Og velkommen til den her video, som i dag bliver en kåse ud af sit tøj og sko og jakke og sådan noget. Fordi at, ja, først og fremmest så lige undskyld for mit alt ansigt, hår, look i dag. Jeg var til fest i går, så that's right. Men som sagt, så vil jeg sætte ud af mine ting i dag, fordi at trods at jeg har været lidt træt i dag og sådan noget, så tænker jeg, at jeg lige skulle holde op med tøj og sådan noget inden sommerferien. Og min sko, fordi jeg har frygtelig mange sko, jeg ikke bruger. Så det har jeg gjort, og så tænkte jeg, at det kunne være, at der var nogle af jer, der kunne bruge det. Så jeg vil sælge ud billigt. Hvis jeg er interesseret i noget, så skal I skrive til mig på min mail, som der står hernede. Eller så skal I skrive til mig på direct, og så bare lige sende et billede af det, som I gerne vil have. Eller også på mail. Og så, jeg har ikke nogen mindste pris, så bare kom med et bud. Ikke spørg om, hvad vil du mindste have for den eller noget. Bare kom med et bud. Og jeg vil bare komme i gang, fordi der er pretty meget. Så hvis vi lige hurtigt starter med jakker, så har jeg to. Og den første, det er denne her. Sådan en helt almindelig sort jakke. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kan fornemme det. Sådan er sådan ud som Sisters Point, og det er altså extra small. Jeg brugte den til konfirmation. Jeg kunne have den på en gang til konfirmation. En gang for 3 år siden eller sådan noget. Og så er jeg bare gemt den, så den er så god som ny. Så hvis der er nogen, der kunne være interesseret i den, så yes. Den næste jakke, det er en læderjakke, som jeg har. Den har jeg brugt rigtig, rigtig lang tid, indtil jeg fik en ny. Men den ser overhovedet ikke brugt ud eller noget som helst. Det er den her fra Only, som er en sådan small. Ja, den ser bare sådan her ud. Hele min læderjakke. Upti, ikke noget specielt der. Så har jeg en striktrøje, jeg kun har brugt 3 gange eller sådan noget, tror jeg. Jeg har købt i vinters, og det er den her fra Dinos K. Jeg har den på i en video engang, hvor den er sådan lidt tyndende-agtig. Men det er bare den her fra Dinos K. Rigtig lækker striktrøje. Jeg kan bare ikke så godt lide, at den sidder sådan. Den sidder sådan lidt slimt i størrelse extra small. Så ja. Så har jeg en shredder her. Upti, nu skal jeg se, hvordan den er. Der. Den er sådan meget oversized og meget sådan åben her foran. Så det fylder ud, som sådan hænger ned over skulderen. Jeg har den på min Instagram-billede engang. Og så er den fra et mærke, der hedder City Knit. Og så plejer jeg at få ærmerne op, fordi at den er lidt lang. Den er sådan meget oversized og rigtig dejlig ligesom, til vinteren og sådan noget. Så har jeg endnu en strik. Jeg tror lige, vi tager det strik her. Det er en cardigan. Hvordan vender den? Sådan der. Den er fra Vivomoda og det er til medium, så den er sådan lidt oversized. Det kan jeg bedst sige cardigan, det er. Og den ser bare sådan her ud, og den er sådan to forskellige. Så den er grå, hvis I ikke rigtig kan se det. Og nu ved jeg cardigan, så har jeg lige endnu en cardigan, som der er lysegrå. Og den ser sådan her ud, og den er fra Bilkas mærke. Men mega, mega lækker. Og den ser sådan her ud. Og den har jeg haft meget sådan god brug af. Men ja, altså ny. Den er rigtig, rigtig lækker cardigan. Det er bare, jeg bruger ikke cardigan, som sagt. Så det er derfor. Og den har jeg også i sort et eller andet sted her. Riptier. Det er præcis den samme som den grå, bare i sort. Den har jeg, ja, den har jeg rigtig, rigtig glad for. Så den sætter jeg også. Så har jeg en striktrøje, jeg har brugt én gang, tror jeg, i mit liv eller sådan noget. Ikke, jeg har haft den lang tid. Det er den her fra Vomoda, og jeg er sådan small. Og den ser bare sådan her ud, og sådan sådan high-low. Sådan, I ved, sådan kort foran, og sådan lidt længere bagpå. Og så har den omme bagpå her, og på ryggen, der har den sådan en lille lynlås. Upsi. Så har jeg en t-shirt her, som er fra Shein Side. Den har jeg kun brugt 3 gange eller sådan noget. Den ser sådan her ud, og den er sådan i sådan noget tyndt stof, som er mega lækker her til sommer. Og sådan så er meget elastisk. Og jeg sælger den, fordi jeg har alt for meget stribet tøj. Og den her har jeg ikke rigtig fået brugt. Den er så også medium, så den er også en lille smule oversize. Sådan en løs, dejlig t-shirt. Så har jeg denne her skjorte, som jeg havde på i min første video med bumle. Der var sindssygt mange, der spurgte ind til den, hvor den var fra. Den er fra Gap. Og den ser sådan her ud. Det var min nænde, der købte den i Dubai til mig engang, men jeg bruger den ikke rigtig mere. Så den sælger jeg, og det er i en størrelse small. Mega, mega lækker kvalitet. Så det er som sagt også Gap, så det er rigtig god kvalitet. Den sælger jeg også. Så sælger jeg denne her fra H&M Divided. Den har jeg også på et par videoer til størrelse medium, så den er også sådan lidt. Fordi at de kunne godt være så meget korte i det, synes jeg, hvis det var, det var en størrelse small. Så den købte jeg i størrelse medium, så den også sådan lidt, sad sådan lidt løs. Og det er også sådan en lille smule high-low. Yes. Og så er man til 3/4. Så sælger jeg denne her, jeg aldrig har brugt. Den er fra Forever 21. Den købte jeg sidste år i Paris, og jeg har slet ikke brugt den. Jeg tror, min søster har måske lånt den en gang eller sådan noget. Og det er bare sådan en, hvad hedder det? Muscle tee, hedder det ikke? Jeg er ikke sikker på, at det går sådan langt ned i siden, så det er mega flot, hvis man er sådan en solbrunner. Men det er med det billede på, og så er der også noget om på ryggen. Fra Forever 21, som sagt, og det er en sådan small. Så har jeg denne her strik, tror jeg. Kun har brugt, den har jeg næsten heller ikke brugt, fordi at, den er sådan en crop. Hvad hedder det? Den er en crop. Hvad hedder crop strik, tror jeg. Ja. En crop strik tror jeg fra H&M Divided i en størrelse large. Fordi at den er så kort her. Og altså det vil passe til en størrelse small i, hvad hedder det. Selvom det stadig skulle være en crop
shredder. Så den er sådan meget lille i størrelsen, men den er mega mega lækker og sådan noget. Den har jeg næsten ikke brugt, fordi at så skulle jeg have min højtaget ud, hvad hedder det? Højtaget, den er med på til, og den synes jeg er så tyk ud i dengang. Så yes, den tager jeg. Så har jeg en t-shirt her, som jeg har købt i Spanien sidste år. Og det er den her, hvor der står Ramones på, tror jeg, jeg tror det er band eller sådan noget, jeg er faktisk ikke sikker. Jeg synes, jeg købte mig, for jeg synes, den var mega fed, for jeg har sådan en svendet for sorte t-shirts med hvidt print. Så den købte jeg også, så der også sætter Ramones om bagpå. Ja, og det er en størrelse small, men den er også sådan lidt oversized, sådan en lækker sort t-shirt. Og så har jeg noget sådan lidt samme stil, jeg har købt den bare i Paris. Og den ser sådan her ud, hvor der står Paris Capital. Something, something, something. Det ligner lidt det der Jack Daniels, som den har jeg også vist i min Paris haul fra sidste år. Og det er i en størrelse small. Så har jeg denne her, som jeg fik i vinter til min mor i december. For only en størrelse small, og det er sådan her ud. Og det er sådan noget, ja, det er ikke bare sådan noget almindeligt stof. Det er sådan, det skinner lidt på en måde, eller ikke skinner. Det er bare sådan noget, det er en mega lækkert tyk stof. Og så har de her lynlås hernede. Ja, det er bare sådan her ud, og den er faktisk rigtig, rigtig fed, men jeg har ikke brugt mere, så den sælger jeg. Så har jeg den her, det er en mega mega lækker trøje, som jeg også bare stopper med at bruge. Men ja, jeg har faktisk mange ting. Fra Mango, og det er en størrelse medium, fordi det er også en lille en. Den har sådan nogle, hvad hedder det? Den har fået sådan nogle mærker her, så det her sorte noget, det bliver, altså nogle steder, så det bliver sådan lidt, jeg ved ikke, brunligt eller sådan noget. Og så er der også lidt deroppe, men det er ikke særlig meget, så den sælger jeg billigt, ja. Den er også rigtig lækker, den var som sagt fra Mango, og den er også en lille smule crop i den. Så sælger jeg den her rigtig billigt, fordi at, den har jeg købt i en genbrug engang. Men der er rigtig mange, der har spurgt ind til den, så jeg tænkte, jeg ville tage den med, hvis der er nogen, der skulle være interesseret. Og det var sådan her lyserød sweater. Så den sælger jeg billigt, den kan I byde på. Og så sælger jeg min ASAP t-shirt. Jeg har altid rigtig meget, for jeg er rigtig stor fan af ASAP engang, dengang jeg dansede og sådan noget. Det er bare den her, på højden, det var et drengeafdeling. ASAP på, og så står der ASAP Rocky Bay på. Ja, og det er en størrelse, det står der ikke mere small virket på. Ja, small. Så har jeg endnu en t-shirt fra H&M Divided, pigeafdeling bare. Og det er sådan en helt almindelig hvid t-shirt med en lomme foran, jeg har brugt til en konfirmation en gang, til Emmas konfirmation. Og så har jeg måske brugt den en gang siden eller sådan noget, så det er heller ikke så meget brugt den. Og det er også sådan en high-low i sådan noget tyndt stof, og det er størrelse 34 H&M størrelser. Så har jeg et par bukser, der er faktisk nogle syge fede bukser, men de bliver for små til mig. Og det er dem her fra SHEINSIDE. Og det er sådan grå stof heroppe, og så er det sådan noget sort stof hernede, så er det sådan løst. De minder lidt om de der sorte bukser, jeg har, de der sorte løse bukser, jeg har. Og så fra at de har noget gråt heroppe, og så har de sådan en lomme om bagpå. Og de er også bare mega mega lækre, og de er sådan, de passer måske en, altså jeg er 61, og de er sådan, de passer mig lige, så deromkring. Så har jeg et par løbebukser, der aldrig er brugt, men det er fordi, at jeg er mere sådan into Nike, og det her, det er, jeg ved ikke, jeg ved faktisk ikke, hvad mærket hedder, men det er bare et helt almindeligt par lækre løbebukser, jeg ikke har fået brugt overhovedet, derfor er der stadig mærke på. Det er bare sådan noget, og det er helt almindeligt, og så har de der hernede, up til lynlås nede på neden, og det er faktisk rigtig, rigtig lækkert. Og så har de også en lomme bagpå, så man kan sin iPhone eller iPod eller hvad man nu har. Om bagpå, når man træner og ud at løbe, eller hvad man nu er. Så har jeg en løbejakke, jeg heller ikke har brugt. Jeg har bare taget mærket ud, for jeg troede, jeg skulle have den på en dag, hvor det blev for varmt. Og jeg tror, der var så mærke sport, tror jeg, mærket hedder, og det står altså medium. Den ser sådan her ud, og så har den sådan en lyserød detalje hernede i kanten. Så det er også en helt ny løbejakke. Løbebukser, jeg ved ikke, sportsbukser. De får jeg H&M Sport i hvert fald, og det er størrelse 12-14 år. Og de ser sådan her ud, sorte med tyrkis indeni, og dem har jeg, altså de er i hvert fald bare nogle rigtig, rigtig lækre shorts, jeg har bare fået, jeg er vokset ud af dem, så dem ser jeg. Så har jeg nogle sko, også, og her har jeg lige en pose. Og det skal lige sige, de her sko, jeg har, altså det er fordi, jeg havde et tidspunkt i mit liv, hvor jeg købte rigtig, rigtig mange sko og sådan noget. Og så har jeg lige tøbt ud i dag og sådan noget. Jeg har ikke vasket dem, selvfølgelig bliver det vasket, inden de bliver sendt, hvis der er nogen, der vil have dem. Jeg tænkte bare, at jeg vil ikke stå og vaske alle mine sko, hvis der er nogen, der ikke vil have dem med. Så de bliver vasket, hvis der er, I vil have dem. Dem her, der er fucking fede, synes jeg. Men jeg sælger dem, fordi at de er blevet for små til mig. Upti, det er sådan med sådan en, hvad hedder det, plateau hele vejen hen, hedder det der, platform shoes, sneakers. Og så de her nitter på siden, og så er det sådan en kæsig farve, grå, beige-agtig. Mega, mega fede, så er de størrelse 36. Det er faktisk det, jeg stadig bruger, så det passer nok 35,5-36.
Og syge fede sko. Jeg får dem bare ikke brugt mere. Jeg har måske brugt dem 5 gange eller sådan noget. Jeg købte dem på en ferie engang. Jeg tror faktisk, det er med en vlog. En sommerferie-vlog fra 2013, tror jeg. Kan det passe? Ja, 2013 købte jeg dem. Og så har jeg ikke brugt dem siden 2013. Så dem sælger jeg. De har bare stået skab rigtig, rigtig lang tid. Så har jeg et par Vans. Jeg vidste ikke rigtig, om jeg skulle tage dem med, fordi de er ret godt brugt, men I kan få dem mega billigt, hvis I har lyst. Men det er bare et helt almindeligt par Vans i grå. Der var mit første par Vans, så dem sælger jeg, fordi jeg bruger ikke mine Vans mere. Og jeg kan få dem mega, mega billigt, jeg vidste ikke, om jeg bare sådan ud. Men nu tænker jeg, nu viser jeg dem. Jeg er dem, og det er størrelse 6,5. Så ved jeg sgu ikke, det er 36-37, det er i hvert fald det, jeg bruger. Så har jeg også lige et andet par Vans. Dem brugte jeg ikke særlig meget, fordi dem købte jeg lige i slutningen af, hvor jeg brugte Vans. Og det er sorte Vans. De skal eddermame også gøres rene. Men jeg har ikke brugt dem specielt meget. Det var helt almindelige sorte Vans, og det er også 36-37, så dem sælger jeg også billigt. Så har jeg på sko her på Højhjem strengeafdelingen, jeg har brugt sindssygt mange gange, og der var også rigtig mange, der spurgte ind til dem. Jeg tror, det var 2000 og i 6. klasse. Og nu skal jeg til 9. Men det er dem her, som jeg så, Johanne Kronvids havde købt, og ville også sindssygt meget gerne have dem, og jeg var så vild med dem og sådan noget. Så dem sælger jeg. Så har jeg nogle andre sko, jeg heller ikke vidste, om jeg skulle tage med, fordi, dem har jeg også brugt meget. Det er dem her fra Defeater. Alle kender dem som hvide platformsko, og de skal også lige have en tur under rengøringsbørsten eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige der. Dem her er så 36, jeg har brugt dem pretty meget, så igen sælger jeg så ikke rigtig billigt. Så har jeg det her par, jeg har brugt én gang i mit liv, og det er bare sådan her hele min nu, og de sælger jeg eddermame også billigt, fordi jeg havde taget nogle sko på ind til byen ved Gardasøen, tror jeg det var, og så begyndte mine sko at skarve. Så jeg måtte købe nogle sko inde i byen, så jeg købte dem her til 200 kroner eller sådan noget. Så jeg ikke så lige skulle klare dem, når jeg gik hjem. Og det er så 37, så det passer til 36-37. Så dem købte jeg, og det var altså 50 kroner. Okay, købte dem på. Så har jeg andre sko, jeg næsten heller ikke har brugt, men det var også fordi, at Johanne Kohlmeister havde købt nogle gange, og så ville jeg også gerne have dem. Men det er dem her fra Graceland. Ja, og de er meget grønne. Men det var bare ikke lige mig alligevel, så jeg brugte den, måske har jeg brugt den 10 gange eller sådan noget. Så igen, rigtig, rigtig billigt. Der er et par sko, jeg ikke har brugt, de har kostet 39 kroner, kan jeg se. Min mor købte dem til mig en gang, så den kan ikke få for 10 kroner, hvis de vil have dem. Jeg tænkte bare ikke lige så godt tage dem med, så var sådan noget mød. Ikke også, så kunne jeg ligesom se, om I vil have dem. Det er sådan nogle her. Yes, fra, jeg ved sgu ikke, hvor de er fra. 37, så de er også for store. Men hvis I skulle have lyst til sådan nogle sko. Så har jeg et par, hvad hedder det, Converse. Jeg har heller ikke brugt så meget, fordi de blev faktisk væk fra mig. Men så viste sig, at de lå i en pose inde i mit skab. Der kunne jeg ikke finde dem. Men det er dem her. Converse i orange. Og det er ikke det Converse af det hele. Yes. I orange eller laksefarve, jeg ved sgu ikke lige, hvad farve det er. Der sælger jeg også. Jeg har næsten ikke brugt dem særlig meget, fordi de havde sagt, at de blev væk fra mig. Men hvis I skulle være interesseret i et par næsten nye Converse. Og det sidste par, det er et par højhæl. Og det er denne her, fra mærket Defeater, og det er størrelse 37, men passes af 36-37, fordi det er det størrelse, jeg lige bruger. Og i disse bare sådan her ud, og dem har jeg brugt sådan okay meget, nej det har jeg ikke. Jeg har brugt dem sådan, jeg ved længere tid i gang, hvis jeg var søndag aften eller sådan noget, men jeg har ikke brugt dem siden, jeg tror ikke jeg har brugt mit halvandet år eller sådan noget. Sådan sælger jeg også. Det var faktisk alting, jeg sælger, og så hvis jeg er interesseret i noget af det her, så som sagt, skriv til mig på min mail, som der står hernede. Skriv hvad det er, I er interesseret i at tage med. Eller send en direct på min Instagram, som der står her, og så står der sådan i beskrivelsesboksen. Og så kom med et bud. Jeg har ikke noget mindstepris på noget, sådan cirka. Jeg har ikke lige bestemt den mindstepris på alt det her. Så send et bud, og så siger jeg, om det er eller dit. Og så er det selvfølgelig dem med det højeste bud, der er. For det selv og sådan noget. Og priserne, som I byder på, det bliver inklusiv fragt og sådan noget, tror jeg. Og så får jeg det sendt til jer. Og sådan betaling og sådan noget, det foregår mobile pay, som vi også finder ud af senere og sådan noget der. Jeg håber, at jeg i hvert fald rigtig meget kan lide mine ting. Og at måske nogen af jer kan få brug af det, i stedet for, at jeg bare smider det ud. Så det var det for den her video, og så ses vi bare i min næste video. Hej!